Folk, der får lavet næser, og det er altså botox blandt andet. Men jeg tænker også lidt med hensyn til plastikkirurgi, for eksempel, hvis du har haft en stor fed cancer-tumor eller et eller andet, der bare nærmest er udlagt i ansigt, så det er jo meget godt at kunne genskabe det med plastikkirurgi. Jeg tænker lidt på linse. Jeg tænker, folk der ikke kan lide deres udseende, som er et eller andet ændret, for eksempel mindre næse, større bryster, eller... Ja. Kæmpe patter. Og kvinder, der gerne vil have gjort noget ved deres udseende? Hvad tænker på botox og kunstig bryst og implantater? Størstedelen af kvinder i hvert fald. Ja, det er nok. Ja. Jeg tænker, at folk der vil være opmærksomhed for det meste. Nogle katte. Hvis jeg ikke kunne forestille mig sådan nogle, der har pengekassen i orden, ikke? Altså, det koster jo trods alt en del at få lavet, ikke? Ja. Måske nogen, der har lavere selvværd, eller dårligt selvværd. Det er også nogle gange de grundlag, der er til, for at man får udført plastikkirurgi. Det er falske personer. Okay. Det er vist meget bredt i dag. Men ellers nogen, der gerne vil være yngre. Ja, det gør det. Det er yngre, der får patienter. De prøver at opnå noget. For at blive mere kendt. Det er reklamens magt, og man skal helst se godt ud, til man falder Det er samme. Ja. Altså måske tænker jeg også, hvis man for eksempel er i mere mandsdomineret område-agtigt, så synes jeg måske for sådan tiltrække mere opmærksomhed. Altså for eksempel, hvis der nu er en eller anden sød fyr med sådan længere gå ud og kigge på, ikke? Og så er man sådan for sig der, ikke? Ja. Men du ved godt, at kvinder, de godt kan lide sådan noget, ikke? Ja. Ja. Fordi de gerne vil ligne dukker. Jamen, det kan være noget med selvværd og hvordan samfundet ser på, at folk bliver ældre. Jeg tror sgu, det er sjovt at hellere være unaturel, ikke? Ja. Det ved jeg ikke. Bare touch. Ja. Hellere naturligt. Ja. Synes Nej. Nej. Hvordan er en dreng? Nej, jeg synes, det er fint, at man kan se, at jeg bliver ældre. Ja, men jeg tør ikke. Ja, det var da godt. Hvad kunne du godt tænke Sådan sig? et par løft, hist og pist. Ja. Der er jo nogle, når man ser for eksempel de der Hollywood-halløjser, der er bare 2-3 botox i hele ansigtet. Altså. Ja. Det vil altså gå lidt over grænsen i forhold til det, fordi der er jo nogen, hvor man bare tænker, fair nok, du har fået større røv, ikke? Ja. Det er ikke så lidt. Ja. Nå. Pas, det ved jeg faktisk ikke. Det bliver meget mere ekstremt. Jeg tror, det bliver mere, der kommer flere forskellige, især med botox, med læber, store der ind, sådan alt efter. Det er måske blevet lidt sådan normalt, end det var for. Ja, det tror jeg. Det er det. Det er der ingen tvivl om. Fedt sgu ikke. Jeg kender ikke sådan før i tiden. Ja, den er jo mere aggressiv markedsføring, ikke? Man ser reklamer på busser og noget andet, hvor man prøver at opfordre folk til at blive skønnere. Ja.